Velkommen til den her video om en skriftlig eksamen på kemi på A-niveau, hvor vi kigger på type opgaver, hvordan de skal løses. Den her video den handler særligt om ligevægt og ligevægtskonstanter og deres sammenhæng til delta G. Den første type opgave, vi skal kigge på, det er sådan en her, hvor man får et reaktionsskema og dybest set bliver bedt om at beregne, hvad er delta G. Og bemærk, at det ikke er ikke delta G standard, men bare delta G ved en eller anden bestemt temperatur. Der skal man bruge nogle oplysninger i forvejen. Det var må man måske så beregnet i en tidligere opgave, eller også får man givet. Her får vi givet noget, nemlig at vi får givet, hvad vores tryk af to af vores stoffer er, og så er der to af stofferne, der er faste, så de har ikke noget tryk. Det kunne også være koncentrationer, hvis det nu var i flydende form eller i opløst form, man havde sine stoffer. Vi har også fået givet herop, hvad standard delta H og S er ved 25 grader. Det kunne også være, at man havde regnet i nogle tidlige opgaver. Men det vi skal gøre, er måske meget godt lige at tænke på, at det er den her formel, vi skal hen til at bruge. Vi skal regne ud, hvad delta G er. Så der skal vi bruge delta G standard, og vi skal bruge reaktionsbrøkken, og så temperaturen og R, som er vores gaskonstant. Så lad os sige, at vi skriver, at vi først skal beregne den her delta G standard ved 50 grader. Og 50 grader kan vi så lige få noteret at svare til 325 Kelvin. Der finder vi formlen frem, og så indsætter vi værdierne, vi har fået heroppe, og vi indsætter også, man kan sige, den korrekte Kelvin-temperatur, som svarer til 50 grader Celsius det giver denne delta G standard. Godt nok. Så kan man sige, så skal vi beregne reaktionsbrøkken for. Det var det andet vi skulle bruge. Den ser sådan her ud, reaktionsbrøkken er bare trykket af vand og CO2, fordi de andre stoffer alle sammen er faste, så de indgår ikke i reaktionsbrøkken eller de indgår med værdien 1. Man indsætter de værdier vi også har fået givet i opgaven, og så har man 0,25 bar i anden. Husk enheden skal være rigtig. Så kan man i virkeligheden gå hen og sige, så skal vi endelig beregne det, vi faktisk kom for. Og altså bare bruge de to værdier, vi nu har regnet ud. Så nu indsætter vi i formlen, hvad vi har. Vi slår op, hvad gaskonstanten er. Og vi husker igen at indsætte temperaturen i Kelvin og ikke i Celsius. Og så får man en værdi. Og så kan man skrive til slut, at delta G for reaktionen ved 50 grader altså er de her 23,4 kJ per mol, og det betyder, at reaktionen forløber spontant til venstre fordi en reaktion, der forløber spontant til højre, skal have en negativ delta G-værdi. Så det ved vi ligesom, at hvis det her det er trykkende og temperaturen, der gælder for denne reaktion, så kører den altså netto mod venstre. En anden type opgave, der må godt kunne være sådan en opfølgende opgave på den, vi lige har kigget på, kunne være sådan en, hvor man så bliver bedt om at beregne reaktionens ligevækstkonstant ved 50 grader. Så samme temperatur som før, vi kender de ting, vi ligesom har gjort i den første opgave. Og der kan vi så gå ind og sige, at vi har allerede regnet noget i vores foregående opgave, nemlig vores delta G i standard. Så den kan vi godt bruge ved 50 grader. Og så ved vi, at ved ligevægt, der gælder det, at delta G den skal være 0, ud fra at den her formel så bliver, at når delta G så er 0, og y er lige k, altså der er ligevægt, så kan vi omskrive den her formel, og dermed udregne en ligevægtskonstant ud for vores delta g standardværdi. Så den indsætter vi, og vi indsætter vores gaskonstant, og vi indsætter temperaturen igen i Kelvin, og så giver det et tal. Og hvad man skal være opmærksom på, når man angiver ligevægtskonstanter, det er jo, at ligevægtskonstantens enheder skal være meningsfulde i forhold til reaktionsskemaet. Så skal man så altså lige op og tjekke, hvordan er det nu, at vores enheder i den her ligevægtskonstant vil se ud? Og der kan man så se, at der er to ting på gasform på højre side, og så er der noget fast og fast, som ligesom ikke bidrager med nogle enheder. Så fordi gas typisk vil blive målt i bar, og det er jo det, vi i hvert fald har fået målt i i foregående opgave, så bør enheden her være bar i anden. Så det kan man skrive, at det er altså det, som ligevægtskonstanten vil være ved 50 grader. En anden måde at få stillet nogenlunde den samme type opgave her, kan være ved at blive givet et plot, et Van Hoff-plot specifikt. Så der kunne man kunne udregne nogle af de samme ting, men på nogle andre måder. Så det kunne eksempel være, at man for samme reaktion havde fået sådan et fint plot her, hvor der står, at sammenhængen mellem k og temperaturen er blevet bestemt eksperimentelt og vist i figuren nedefra. Bestemt ved brug af figuren, hvad ligevægtskonstanten k er ved 100 Celsius. OK, kan vi så sige. Så kan vi jo for det første sige, at figuren her, det er et Van Hoff-plot, som viser sammenhængen til Van Hoffs ligning, som ser sådan her ud i øvrigt så ser grafen også rigtig fin ud i den sammenhæng. Den ser faktisk lige ud. Så hvis K skal bestemmes, så kan man indsætte den temperatur, som var 100 Celsius, altså 373 Kelvin, i linjens ligning, som er den her op, ved at kigge på formlen her. Så det vil sige, at vi tolker ligesom, hvad alle komponenterne er i ligningen i forhold til linjens ligning, og så indsætter vi altså de her 373 her i T, og så får vi, at det giver et eller andet, at ln til k er noget, og så omregner vi lige ved at opløfte e i den værdi, hvad k faktisk er. Det kunne man også have fået ved at solve. En vigtig ting er, at lidt ligesom før, så skal man huske, at ligevægtskonstanten den har en enhed. Også selvom det ikke fremgår særlig tydeligt af det plot, man får. Så der skal man ligesom tilbage og se på, hvad for en reaktion havde vi faktisk med at gøre, og så indse, at ja, ligevægtskonstanten den må være bare i anden for den her reaktion. Så det kan man ligesom skrive, reaktionens livskonstant ved 100 grader er altså 0,0344 bar i anden. På samme måde kan man så forestille sig, at sådan en grafisk fremstilling kan blive brugt til at spørges til, hvordan man så finder og bestemmer en deltage H standardværdi og en dels S standardværdi ud fra figuren. Det kan vi gøre på samme måde. Man kan bemærke, at figuren beskriver Farnhoffs ligning, som ser sådan her ud. Så kan man jo virkelig lave kobling mellem, hvordan lignens ligning og Van Hoffs ligning ser ud. Så det vil sige, at man kan skrive, at delta standard H og S kan bestemmes ved at omfortolke linjens ligning til Van Hoffs ligning. Sådan så vi altså har, at hvad der står foran x er op, at det der står foran 1 over t her. Så det må være minus delta H standard divideret med gaskonstanten. Og på samme måde, så vil krydsningen med y-aksen være delta S standard divideret med gaskonstanten. Så det er første konstatering. Så kan man omskrive de to udtryk, om man vil, og så regne ud, hvad svarer det så til. Det er rimelig lige til. Og så indsætter man, hvad gaskonstanten er. Og så får man to udtryk, og så kan man skrive, jamen så for reaktionen må det gælde, at delta H standard og delta S standard altså er disse to værdier. Bemærk her, at enhederne for Delta S og Delta H standard, det er den samme, der ligesom er angivet, og det er jo fordi, det er den samme gaskonstant, der ligesom er indsat her. Man kunne så også opskrive gaskonstanten med Joule, måske specifikt hernede for Delta S, fordi Delta S standarder er typisk angivet ikke med kilojoule mål per kelvin, men med Joule per mål Men der er jo ikke noget i vejen for det her resultat, det er lige så godt, som man gør det på den anden måde. Og det er sådan set det. Hvis man vil se teorien til de her opgaver, så ligger Videolinket til hele termodynamik her, der ligger også flere ting ind på hjemmesiden, og stor tak til nummer Fonden for at støtte af på sagen her.